Vi lavede en brainstorm på papir for at finde ud af, hvilke emner vi ville arbejde med, og vores overordnede emne det blev sport. Derefter så tegnede vi en masse streger ud og lavede en brainstorm med alle de emner, som der så kom igennem vores hoved. Og der fandt vi et par gode idéer, og til sidst så valgte vi at lave et internetselskab. 3 nu. Vi laver en brainstorm, så vi kan finde ud af, hvad vi vil arbejde med. Nice. Vi kan lave en café ligesom McDonald's. Måske bare med sund mad, så sportsfolk kan komme og spise bare efter træning. Vi kan også lave en internetvirksomhed, som sælger Nike-produkter. Jeg synes nemlig, det er irriterende, at man skal købe dem igennem den europæiske forretning, hvis man vil have Nike. Begge to er gode idéer, men vi kan kun lave én, så lad os stemme om det. Hvem stemmer på caféen, og hvem stemmer på Café! virksomhed? High five. Så. Okay, så laver vi en internetvirksomhed. Lad os komme i gang med det. Dag 2. Vi gik for alvor i gang med at starte vores virksomhed og lave en rapport. Vi lavede nogle modeller, som f.eks. smukmodellen. Ravn, hvad er det, du laver? Det er smukmodellen, jeg er i gang med. Jeg er næsten færdig. Okay, sender du den ikke til mig bagefter? Så jeg har det så hele samlet på min computer. Jo. Godt. Skal jeg gå i gang med skydeskivemodellen? Ja, så kan mig og Fine lave noget regnskab. Det lyder som en god idé. Godt, Fine. Nu. Dag 3. Nu. Dag 3. Dag 4. Hvor er Josefine? Hun er inde og blive opereret, så hun kommer slet ikke i dag. Okay, så må vi bare arbejde ekstra hårdt, når vi mangler en. Godt. Dag 5. Klokken er 1:30 nu. Skal vi ikke gå op og aflevere opgaven nu? Jo, lad os gøre det. Jo. Kom!